Hej, jeg står foran vores parksten her. Vi sælger rigtig mange af de her parksten til blandt andet anlægsgartnere. Hvis man bestiller parksten hos os, så får man dem i størrelserne fra 60 mm og op til 150 mm som de største. Jeg kan fx lige vise, at her det er nogle af de største, der er i sådan en levering. Det vil altså sige, at leveringen er assorteret. Det betyder, at der er forskellige størrelser, der er forskellige farvede sten med i sådan en levering her. Rigtig mange bruger parksten til udsmykninger i haver eller foran hus. Så hvis du vil udkigge efter nogle rigtig pæne store sten, så skal du vælge de her parksten.